Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Jeg tror stort set alle danskere kender præmissen for at gå på biblioteket. Der er masser af bøger og information, man må både læse der eller tage det med hjem. Til gengæld er aftalen, at man passer godt på sagerne og ikke skriver i bøgerne. Eller sådan er det normalt, for sådan er det ikke i det her projekt, vi skal tale om nu. Jeg har fået besøg i studiet af bibliotekar i Voksenudlånet ved Svendborg Bibliotek, Tina Garina Mortensen. Og har jeg forstået det rigtigt? Altså, nu må man godt skrive i bibliotekets bøger lige pludselig. Ja, i nogen af dem. Jeg har taget en helt almindelig bog med en helt almindelig biblioteksbog. Den må du ikke skrive i. Nej. Men de bøger, der hører til det her, vi kalder det åbne værk, og det er en helt bestemt bog, der hedder Hunger og Hjerte. Og det er meget tydeligt mærket, hvad det er for nogen, man må skrive i. Der må man simpelthen være med til at dele sin egen læseoplevelse med andre læsere, og så læse det, som de andre også har skrevet i bogen. Så det er helt, helt særligt med det her. Og faktisk lidt grænseoverskridende for os bibliotekarer. Jeg skulle til at sige, fordi for os andre, der er det da vildt, men jeg tænker, altså det er jo hovedreglen på bibliotek, ikke? Altså man må en masse ting, men man må bare ikke skrive i bøgerne. Nej, normalt synes jeg faktisk, det er ret irriterende, når folk de skriver, og i gamle dage var det sådan, at vi viskede ud. Det har vi ikke rigtig tid til mere, men det er normalt no-go at skrive i biblioteksbøgerne. Hvad skal det til for? Altså med at skrive i bøgerne? Ja, det kunne man jo godt sige, men det er, altså på biblioteket, så gør vi alt muligt for at sådan, formidle læselyst og læse nysgerrighed. Og sådan, vi har forfatterforedrag, vi har bogcaféer, læseklubber, og sådan. Og nu prøver vi også det her sådan, egentlig at demokratisere den her læseoplevelse og skabe et fællesskab mellem alle de mange mennesker, der læser den samme bog. Og ofte, når vi har forfatterforedrag, så er der jo nogen til sidst, der sådan rækker hånd i vejret, fordi de gerne lige vil spørge forfatteren om noget. Men der skal jo faktisk lige lidt mod til at stille sig op og spørge der. Men her, der kan man sidde derhjemme sådan i ro og mag, læse bogen og tænke sig godt om, og så kan man skrive. Vi har en masse blyanter. Man må også godt skrive med kuglepen. Man må skrive med lige, hvad man vil. Tænk sig rigtig godt om, og så enten skrive en kommentar til lige præcis teksten, der mangler et komma, eller jeg synes, den skulle have endt sådan her, eller hvad man nu har lyst til. Man kan også godt stille spørgsmål til det, som de andre har skrevet i bogen også, fordi man er måske nummer 5 læser, der får bogen, hvor andre har læst og skrevet i den også. Men jeg tænker, det må være sådan meget sjovt, det der med, at man uden at skulle deltage i altså sådan en læsegruppe eller noget, at man så kan have et fællesskab med andre, der har haft interesse for samme bog. Ja, jeg må sige, jeg er helt vild med læsefællesskaber. Det her, at man gør en egentlig ret ensom, kunne man sige, eller i hvert fald alene oplevelse at sidde og læse en bog, og gøre det til en social begivenhed, en fælles begivenhed. Fordi måske 20 mennesker har læst den samme, præcis det samme eksemplar her. Det er jo rigtig interessant at gøre det til en fælles oplevelse. Og lige nu skal vi tale lidt mere om Karens bog, og så jo altså også om, at forfatteren kommer på besøg for at svare på nogle af spørgsmålene her senere i forløbet. Men inden der er der mere den gode musik, her er det Mabel, der er klar med Don't Call Me Up. Her i studiet har jeg besøg af Tina Garina Mortensen, der er bibliotekar i Voksenudlånet på Svendborg Bibliotek. Og det handler om, er altså en mulighed for at komme med til, I kalder det åbne værk, altså det, hvor man må skrive i bøgerne. Det hele skydes i gang onsdag eftermiddag, hvor det faktisk er dig, der læser højt af bogen, ikke? Jo, det er det. Forfatteren har faktisk selv indtalt den som lydbog også, og det har hun gjort vanvittigt godt. Så jeg prøver efter bedste evne også at læse højt af den, og jeg synes selv, det er en fabelagtig god bog. Det er også en alvorlig bog, ikke? Jo, det er også en ret alvorlig bog. Forfatteren hedder Karen Fastrup, og hovedpersonen i bogen hedder Karen. Så den handler også om forfatteren selv. Og den handler om, at hun bliver indlagt på den lukkede af flere omgange, og får nogle psykiatriske diagnoser. Så den handler om hendes oplevelser, mens hun har været indlagt, og så vejen til at kæmpe sig tilbage igen. Så der er masser og masser at lære her i bøgerne, fordi det er jo noget af det, man kan også åbne andre verdener, end den, man selv lever i, når man læser. Og der er masser at diskutere i bogen også. Og ideen er altså, at alle, der låner bogen næste halvårs tid frem til jul, sådan cirka, jamen, de må jo altså godt komme med kommentarer, input, indspark eller ting, man undrer sig over. Det kan den næste læser så få glæde af. Og nu skal vi ikke foregribe begivenhedens gang, men altså, hvad tror du, folk kommer til at skrive?
Jeg kunne forestille mig, at der er nogen, der har haft nogenlunde samme oplevelser som Karen i bogen. Altså måske. Som været igennem systemet? Ja, det kunne jeg forestille mig. Eller som, jeg har det selv sådan, jamen jeg kan mærke, jeg har aldrig prøvet det heldigvis, men jeg får et indblik i det, og kan mærke, hvor ondt det gør. Jeg tror måske også personale, der arbejder på hospitaler eller psykiatriske afdelinger, kan få en lille snært af, hvordan det er. Så er der Karen i bogen er også sådan, hun går i byen temmelig meget og møder mænd, og sådan, det kunne jeg også godt forestille mig, der kommer nogle kommentarer på. Så kan det være det meget sproglige, smukke sprog, hun har i, som jeg virkelig håber også, der er nogen, der kommenterer på. Og så er der jo mulighed for faktisk også at stille spørgsmål til teksten, men også til, altså hvorfor forfatteren har valgt den ene eller den anden vej, fordi Karen kommer på besøg jo til foråret. Det skal vi tale lidt mere om lige efter Mark Ronson og Miley Cyrus. Her er Nothing Breaks Like a Heart, og så er klokken 9:16. Studiebordet er fuldstændig fyldt op med bøger. Du har taget flere sække med bøger. Og det er jo for at illustrere, at der altså er nok af bøger, man kan få lov at skrive i. Projektet hedder Det Åbne Værk. Og ideen er altså, at man kan komme med kommentarer eller måske spørgsmål. Og dem samler I så sammen sådan, inden jul. Og så kommer forfatteren faktisk. Altså, Karen kommer til foråret. Ja, det gør hun nemlig. Præcis hvornår, det ved jeg ikke. Men hun kommer til foråret, og så har hun kigget i bøgerne og så set de kommentarer, der er kommet. Og hun fortæller selvfølgelig om bogen sådan en almindelig forfatterforedrag, men tager i høj grad udgangspunkt i de forskellige kommentarer, der er kommet i bøgerne. Så det bliver en inddragende måde at lave et forfatterforedrag på, som jeg glæder mig helt vildt meget til. Og jeg tænker, det må da også være en utrolig mulighed for forfatteren, det der med at få lige præcis, altså det er jo ikke sikkert dem, der er bedst til at stille sig op og stille spørgsmål, dem, der har de bedste spørgsmål. Det kunne også være, at nogle af dem, der ikke normalt kommer til ord, faktisk har de gyldne ord, ikke? Ja, det er rigtig godt sagt på den måde, fordi det kræver virkelig meget mod at stille sig op til et forfatterforedrag og så stille spørgsmål. Men her, der kan man skrive og virkelig give sig god tid til det. Og forfatteren kan også faktisk få tid til at tænke sig godt om, når hun læser kommentarerne her også. Hvad vil hun svare? Og hvad vil hun måske ikke svare på? Det kan jo også godt være interessant. Men tror du også, det gør, at man så læser bogen på en anden måde, fordi man ved, der er mulighed for dialogen? Ja, det tror jeg. Det er tit, altså jeg oplever meget, at når man har en bog i læseklub, så læser man i hvert fald bogen på en anden måde, fordi man skal gå lidt dybere ned i bogen og høre, hvad de andre siger, tænke sig rigtig godt om selv. Det er jeg helt sikker på, at det vil ske her også. Der må meget gerne komme helt umiddelbare kommentarer, sådan, hvad mente hun lige med det lige her? Eller spørgsmål, eller som jeg sagde før, hvis man retter kommafejl. Det tror jeg, der er nu ingen kommafejl. Det er jeg ret sikker på her i. Karen, hun er helt vildt dygtig sprogligt. Men det kan være både meget umiddelbare kommentarer, men også dybere ting, som man har lyst til at dele med andre. Fordi det, så bliver det jo læst af den læser, der nu kommer videre, som jo så kan svare igen her. Sådan lidt ligesom vi faktisk kender det fra Facebook eller andre sociale medier, hvor man svarer på hinandens kommentarer. Og du har altså mulighed for at like arrangementet, skulle jeg til at sige. Du kan nemlig komme med. Det er onsdag mellem kl. 15 og 16, at Tina Karina læser op af bogen og altså introducerer mere, hvad projektet går ud på. Men Det Åbne Værksted, nu må du skrive i bibliotekets bøger, i hvert fald de særligt udvalgte. Tusind tak, fordi du kommer og fortalte mere om det, og held og lykke med det. Ja, tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.